Jeg købte de her bukser på Ystad. Han hed Mads. Han var fra Helsted skole. Han har et lommefilmhold. Torbjørn er fra Kravlundskolen. Det er en FabLab-skole. Det er faktisk FabLab. Jeg er travlt. Jeg skal til fødegang. Her kommer Jens. Han er ansat ude på Højgangsskolen. Så har han også startet et firma op sammen med Lars, også fra de 32, som hedder Center for Omtanke. Og han er 37 år og spiller en masse badminton sammen med mig. Her har vi Jeppe, som arbejder ude på Skådeskolen. Han har været ved de 32 i 3 år, og han er IT-vejleder. Mega dygtig. Og her har vi Morten fra Malling, arbejder i overbygningen med naturfag, og er mangeårig erfaren IT-vejleder, blandt andet. Lige nemlig. Det vil altså gå mærkeligt. Ja. Så du filmer lige nu alle fødderne nu. Det er Les. Han er på Fjordsgade skole. Han har været med i Center for Læring 3 år. Han er på mellemtrinnet, og han er også på skolens pædagogiske læringscenter. Det er Les. Han smiler. 1. 32! Hey!